Goddag og velkommen, mine damer og herrer, der har valgt at bruge deres tid på tv-shoppen i eftermiddag. Klokken er nu 7, og vi forhandler. Læbeudretter. Læbeudretter. Det er fantastisk. Du har aldrig prøvet noget lignende. Denne her kan gøre dine læber fantastiske. Jeg tror, vi skal møde nogen, der har prøvet den. Velkommen til. Mange tak. Det her, det er Jessica. Hej. Jessica arbejder på... Hvor er det nu, du arbejder? Jeg arbejder på... Et teater, hvor er det nu, det ligger? Ja, det ligger i Aalborg. I Aalborg, ja. Ja, jeg arbejder på et teater, der ligger i Aalborg. Det er noget med, det hedder det akustisk-spastiske teater for... Ja, det er for handicappet, det er rigtigt. Ja, og du er jo skuespiller. Ja, det er jeg. Og vi ved jo alle sammen... Vi ved jo ikke helt, hvad dit handicap er. Nej, jeg har ikke noget handicap. Nej, vi ved jo alle sammen, at du lider af ordblindhed. Det er jo dit handicap. Jeg har ikke noget handicap. Nej, men du har prøvet den her. Ja. Nu skal jeg forklare, hvordan den her virker. Det er noget med, at man... Nej, det er sådan en, vi bruger til spasmerbørnene. Og så de savler meget sådan nogle. Og så stikker vi den her i munden på dem, fordi under teateret, så skal vi jo ikke have, at de savler over det hele. Og gud, det demonstrerer det for os. Jamen det... Skal jeg vise det på dig? Nej, jeg tror, du skal demonstrere på dig selv. Jamen så gør vi det, at nu er jeg sådan en af de der spasserbørn, og jeg sidder farvet af hele, ikke? Og så nu græder jeg. Nej, ja. Altså, jeg kan det er ikke. meget sørgeligt. Det er rigtig sørgeligt, det her. Det er faktisk synd for børn. Ja. Er det børn? Men, ja, både børn og voksne. Og gamle mennesker og sådan noget. De savler, de skal have. Det er faktisk rigtigt. Ja, det er ikke sjovt. Og så gør de, så hvis den savler, så også sådan en den her. Så gør de sådan. Så savler de ikke. Og så kan de stadig godt sige deres replikker. Det er en genial opfyldelse. Ja, og det er jo noget med, at man kan få dem i mange forskellige. Ja, så man får sådan en hjerte her, hvor der står Johnny på. Fordi at det var også meget, det er også sådan, hvis det er, at man skal være klovn eller sådan noget. Så kan man simpelthen få et hjerte, der står Johnny på. Så har den her siddende sådan. Det er ikke dem alle sammen, der lige dem. Nej, men... Ja, der er også den her. Det er sådan nogle... Måske skal vi lige vise Johnny til ja, vi skal nok også lige vise Johnny. Det er jo den, jeg brugte før, synes jeg. Ja. Hvis man er en klovn. Her. Jamen, det er simpelthen fantastisk. Ja, det kan jeg ikke lige nu. Nej, men... Den her, det er sådan en, den er børnene meget, meget glade for, fordi den er jo sådan lidt filuderlig og filøjerlig. Ja, altså, ja. Altså, man kan faktisk få rigtig mange af dem. Til du også se her. Vi har rigtig mange slags, altså. Ja, og mens Gurli her, hun render. Jeg hedder Jessica. Jessica. Man kan også få en mobiltelefon ja, i det. Jessica. Ring nu. Ja, og så skal jeg lige fortælle jer, at hvis man vil ringe og bestille det her fantastiske... Det går til et godt formål. Fantastiske glas, fuld af forskellige opsamlingssavler til læberne, skal man ringe på telefonnummer 25 25 25 11. Og hvis du køber et par glas nu, du kan få dem til 11 kroner stykket glas. Og det går til et godt formål. Og hvis du så køber dem nu, får du også et sæt tusser, en tegneblok, en blyant, en blyant, en DVD, en mus. Hovsa. Ja. Jeg skal lige have den her ting med. En mus. Jeg er med, altså. Fiskeleder. Jeg skal lige have den altså. Og en bunke gamle skolebøger. Så ring nu til telefonnummer 25 25 25. Og I får også den her flotte kuglepind. Kuglepind. Meget vigtigt. Og den DVD. Og en DVD'en. Og det jeg har her. Og det hele kan blive dit og for kun 11 kroner. Ja, hvad er det? Der er et billede. Er det billeder?
Jeg synes lige, Det er mig. skal vise det her. Nej, det skal du ikke vise. Hallo, prøv lige stop. Jeg har hænderne fulde. Det er Prøv lige at sætte mig. Eller... Prøv lige at slippe mig. Eller jeg mener, tag nu imod min